Med tiden nedbrydes overfladen på din terrasse af solens UV-stråler samt vind og vejr. Det ses ved, at træet får et trist og gråt udseende. Hvis du giver din terrasse den rigtige vedligeholdelse og behandling, vil den holde sig flot længere, samtidig med, at du beskytter træet. Desuden er en behandlet træterrasse meget mere behagelig at gå på. Det er altid vigtigt at vaske overfladen rent for skidt og snavs, så den efterfølgende behandling kan trænge godt ned i træet. Misfarvninger og begroninger fjernes med Pinotex trærens, mens almindeligt skidt og snavs fjernes med Pinotex grundrens. Du får det bedste resultat, hvis du sliber træet nyt som gammelt med sandpapir Korn 80. Fjern efterfølgende slibestøv og skyld efter med rent vand. Når terrassen er klar til behandling, begynder du med at mætte endetræet grundigt for at hindre indtrængning af vand og fugt. Inden du begynder at påføre olien, kan du med fordel dække facaden af med pap. Derefter påfører du Pinotex terrasseolie vådt i vådt til træet er mættet. Du kan sagtens påføre olien med en rulle, så længe du trækker efter med en pensel, så olien arbejdes ned i træet. Påfør olien på 2-3 brædder ad gangen, og afslut ikke midt på et bræt, da det vil være synligt, når du er færdig. Når træet ikke suger mere olie, tørres overskydende behandling af. Det er vigtigt, at olien ikke når at danne overflade, da dette kan give afskalninger.